Da portene blev slået op til årets dyrskue, var det en ønskestart. Netop den dag kom sommeren til Roskilde. I strålende sol og høj temperatur indtog de glade gæster dyrskuepladsen til et væld af oplevelser til såvel børn som voksne. Primært var målet at præsentere dansk landbrug fra jord til bord. Forud for åbningen er der for udstillerne gået et stort forarbejde for, at dyrene kan præsenteres på den bedste måde. Ja, helt frem til det tidspunkt, hvor dyrene skal præsenteres, arbejdes der på højtryk, for at de kan tage sig ud, når de skal bedømmes. Per Moth, der har været med på dyrskuet i over 40 år, siger, at der hersker en helt speciel stemning på dyrskuepladsen. Jamen det var som ung dreng, der var jeg jo spejder, og vi havde så opgaven om morgenen med at gå og samle papir herude. Og det deltog jeg så i selvfølgelig, det var jo sjovt. Og når det var overstået, så fik jeg jo så listet mig ned og hjælp til med at trække kreaturer og andre dyr ind på plads i stallene. Hvordan kunne du få lov til det? Ja, i dag går det jo nok ikke, men dengang der spurgte man ikke så meget. Der kom nogen, der gerne ville løse en opgave og gøre noget arbejde, og det var jo velkommen. Men så som årene gik, du blev ung, hvordan kan det så være, at du fortsatte med at komme herud? Jamen, det er jo sådan en almindelig interesse for landbruget, for dyreskuet i det hele taget. Hele det liv, der er omkring dyreskuet, alle de glade mennesker, hele det positive og skønne setup, der er herude. Og så senere så kom det jo så karrieremæssigt eller jobmæssigt ind, at jeg så på forskellige sæt og vis havde nogle berøringsflader herude, som gjorde, at jeg fik nogle jobmæssige opgaver her af mere professionel karakter. Jamen, så læste jeg også, at du skrev, at du gik og nød morgenstemningen her på dyrskuet. Hvordan vil du beskrive morgenstemningen? Det kan man næsten ikke beskrive. Det skal opleves. Hvis man føler den glæde, det er at gå ned igennem staldområderne om morgenen, hvor alle dyreholderne de kæmper for at gøre deres dyr så flotte som muligt. De bliver jo vasket, og de bliver føntørret, og de bliver klippet og ordnet. Og hele den begejstring og entusiasme og hele den kærlighed til dyr, som man oplever dernede. Og så har du så den her lidt kølige morgenluft, og ofte er det jo sol, når det er dyrskue, det er jo dejligt, og duften af dyr, det er unikt, det skal man prøve. Hvad er det mest fascinerende ved at være med her? Jamen det er hele den festlige stemning, der er, alle de glade mennesker, der er jo ingen, der kommer her og har tabt humøret hjemme, og de giver i hvert fald ikke udtryk for, at man går og spekulerer så meget på den økonomiske krise, som her, der har man frirum. Og man er her for at hygge sig med sin familie, og man er her for at få nogle gode oplevelser, smage på nogle gode varer, se nogle flotte maskiner og nogle pragtfulde dyr. Så du kommer stadigvæk, vil fortsætte med at komme? Ja, det vil jeg kan love dig også, selvom mit professionelle tilgang her til med Grønnegården, det vil ophøre, så vil jeg stadigvæk komme her. Fællesdyrskuet har igen i år valgt at indbyde skoleklasser til at besøge dyrskuet, for at give dem lejlighed til at få et bedre kendskab til, hvad landbruget formår, og om det sagde lederen af skoletjenesten, Christine Mau Larsen. For det første så har vi en almindelig skoletjeneste, og i skoletjenesten der giver vi skoleklasser mulighed for at komme tæt på dyrene i det danske landbrug. Og udover det, så har vi lavet et særligt skoleprojekt for klasser, der kommer fra Lolland Falster og fra Odsherred. Og det er fordi, vi oplever, at der kommer ikke ret mange skoler på de områder. Så i år har vi lavet et helt særligt tilbud til dem, hvor de bliver hentet i busser på Lolland og Falster og kørt herind og får en særlig rundvisning. Og de skal have meget fokus i deres oplevelse her på fødevarene og på regionalt producerede produkter. Og det er jo både kød og mælk og grøntsager og frugt og hvad vi ellers laver her i Danmark. Hvordan er det blevet modtaget? Der har været meget, meget stor interesse for det. I det særlige skoleprojekt fra Lolland Falster og Odsherred, der har jeg haft over 40 klasser, der har henvendt sig, som gerne vil deltage. Og jeg har kun haft mulighed for at have 25 klasser med. Så der har været meget stor begejstring for det. Hvad er det så, I viser dem på den rundvisning? Jamen, jeg har nogle frivillige, dygtige landmænd, som har meldt sig som rundviser. Og jeg har sagt til dem, at de skal vise dem det, som de synes er interessant. Fordi jeg har fået virkelig mulighed for at bringe landbruget meget tæt på skolebørnene. Så de skal rundt og se dyrene, de skal rundt og se nogle maskiner, de skal på særligt besøg i fødevareudstillingen, hvor vi også har et samarbejde med blandt andet nogle uddannelsesinstitutioner. Det kan være slagteriskolen og kokkeskolen og forskellige lokale producenter, som stiller op og som tager børnene på besøg og laver en aktivitet for dem, så de virkelig får lov til at få fingrene ned i bolledejen, når man så må sige. Hvad er ideen sådan overordnet ved det? Jamen, ideen er jo at give børnene en forståelse for fødevareproduktion.
at mælken ikke er noget, der kommer ned i køledisken, og at medisterpølsen faktisk engang har været en gris. Det er det, vi gerne vil fortælle børnene om. Og så vil vi gerne fortælle dem om, at vi i Danmark faktisk producerer rigtig, rigtig mange fødevarer, og vi regionalt har rigtig mange spændende fødevareprodukter, som er interessante at sætte tænderne i. Forbereder de sig så hjemmefra? Ja, det gør de. Vi har i det særlige skoleprojekt haft lokale producenter ude i alle klasserne. Der har været kødkvægsfolk, der har været honningfolk, der har været krydderurtefolk, der har været slagtere og bagere og alle mulige andre ude i klasserne og fortælle dem om deres fødevareproduktion. Så de har forberedt sig meget hjemmefra. Om at tage imod tilbud til at besøge dyreskuet, siger skolesekretær Grete Hansen fra Svallerup. Fordi vi synes, at børnene skulle have lov at have den oplevelse og se dyr og maskiner og hvad nu de har lyst til, fordi det er jo ikke alle hjem, der magter at tage herind. Har I forberedt eleverne på noget omkring landbrug og dyreskue? Det tror jeg, at hver klasse og klasselæreren de har forberedt lidt om, hvad de vil se og hvad det indebærer med dyrene og hvilke dyr de gerne vil se. Hvad forventer I? Jamen, vi forventer bare, at børnene får en rigtig god oplevelse. Har de været meget spændt på det? Ja, det har de. De har været rigtig spændt. Hvordan kan det være, at I er kommet herude på dyreskolen? En af grundene, det var blandt andet, at vores lærer havde bestilt herud til. Og vi synes også, det lød rigtig spændende, og så skal vi jo lære noget om fødevarer og sådan noget. Kender I til dyr? Det gør vi, ja. Hvad siger du? Jeg siger, at jeg elsker dyr. Hvad forventer du af besøget herude? Jeg forventer, at jeg får lov til at malke en ko. Og lære lidt om dyrelivet. Hvad forventer du? At have det sjovt. Hvad har du forberedt omkring dyr? Heste. På rundturen gjorde børnene ophold ved køerne, hvor de havde mulighed for at se de forskellige racer og opleve, hvor mælken kom fra. De kunne se slagteren partere kødet og få lejlighed til at røre ved det, og sidst se det tilberedt. Grisen var der også, delt i to, så de kunne se, hvad den indeholdt og de forskellige organer. De kunne holde et kranium og klappe lidt med gebisset. Ja, der var nok at se til. De havde lejlighed til at se forskellige kornsorter, byg, rug, hvede og spelt, og de fik lejlighed til at prøve at male kornet til mel, og efterfølgende, at det blev bagt til brød. Et skue i dyreskuet, sådan kan man sige om 4H-skuet. Her er det børnene, der udstiller deres dyr, og det er små dyr som heste og kaniner. De kommer med deres dyr, udstiller dem, passer og plejer dem, så de kan blive bedømt. 4H-klubber er for børn, der arbejder hele året med mange forskellige ting. Nogle steder har de en gård, hvor de kommer og passer deres dyr hele året og lærer alt om pasning og pleje. Kaninhop er en sjov sport for børnene, hvor de små dyr skal forsere forskellige forhindringer, samtidig hjulpe lidt på vej af deres ejer. Den store årlige tilbagevendende begivenhed er fødevareudstillingen. Det er noget ganske særligt og har gæsterne stor opmærksomhed. Årets tema var, gør det selv, se hvordan. Poul Fritzner, der er formand for dyreskuet, sagde blandt andet ved åbningen. Dansk landbrug er kendt for at være effektiv og at producere råvarer af høj kvalitet, og det skal vi naturligvis have fokus på og stille til skue. De danske fødevareproducenter byder på rigtig mange sunde og spændende produkter, som bygger på de mange forskellige gode danske råvarer. Med fødevareudstillingen ønsker vi at vise de kvalitetsprodukter, der forarbejdes af gode råvarer fra Østjylland. Og udstillingen her viser, at der er masser af virksomheder, som på Sjælland og øerne producerer en mangfoldighed af spændende fødevarer. Det kan vi godt være stolte af at vise frem, og det er jeg også sikker på, at vores gæster lige vil nyde. Fødevareudstillingen henvender sig også til iværksættere. Det er vores ønske, at udstillingen vil inspirere til nye lokale specialproduktioner, og de kan realiseres. Forbrugerne, som ønsker at købe og spise lokalt produceret fødevarer, er der, og de lokale produktioner er vigtige elementer for livet ude i landdistrikterne. Det er emnerne som kød, korn, frugt og grønt, der er overskriften på fødevareudstillingen. To formidlingsstedende udstilling viser vi, hvordan man kan forarbejde de fremragende råvarer, dansk landbrug har produceret. I formidlingsstedene kan man blandt andet se, hvordan man laver grillpølser, hvordan man selv kan male korn til mel og anvende det til brødbagning. Og hvordan man kan presse sine æbler til most, og hvordan æblerne kan anvendes i en traditionel dessert ude på landet. Vi har i formidlingsstedene hjælp af frivillige hænder,
som har rødder i landbruget, i fødevarebranchen, forskerverden og uddannelsessektoren. Blandt andet vil vi sige tak til Slagteriskolen, Kokkeskolen og Ankerhus Seminarium. Roskilde Dyrehus Fødevarepris giver til en udstiller, der har gjort et ekstra stort stykke arbejde for at øge fokus på kvalitetsprodukter og gøre den mere tilgængelig for forbrugeren. Kravene, der bliver bedømt ud fra, er følgende. Vinderen skal have gjort en indsats for at fremme fokus på sunde kvalitetsprodukter. Vinderen skal have været med til at gøre kvalitetsproduktet mere tilgængeligt for den almindelige forbruger. Vinderen skal have en lokal forankring på Sjælland og øerne. Og vinderen skal fremme brugen af håndværksmæssige traditioner. Og endelig så skal vinderen være innovativ. Direktør Niels Erik Foldmann, kendt fra udsendelsen Kender du typen, uddelte i år fødevareprisen og sagde. Nu kommer jeg jo selv fra en baggrund, hvor det at blive kaldt madører var et utroligt positivt træk. Jeg kommer også fra et hjem, hvor det første spørgsmål, man fik, når man havde været nogle nye steder eller været ude at rejse, det var sådan, hvad fik I så at spise? Ikke så meget, om vi havde modret os, eller om vi havde spillet nogle gode fodboldkampe, men mere det her med, hvad fik I så at spise? Og det er jo egentlig et udtryk for en del af den danske kultur og vores holdning til tingene. Vi interesserer os utrolig meget for, hvad der kommer ind i munden, og om det smagte godt. Og det gælder stort set alle generationer. Så danskerne elsker mad. Vi taler utrolig meget om mad. Selv når vi rejser, er mad et omdrejningspunkt. Og mindst tre gange om dagen skal vi jo gerne være med det og have en god oplevelse ud af det. Det er et meget typisk dansk fænomen. Men på den anden side set, så har vi også som danskere en lidt paradoxal holdning til fødevarene. Der er ikke nogen tvivl om, at vi elsker inspiration. Vi elsker at prøve nye retninger, nye smagssammensætninger, nye krydderier. Og ikke desto mindre, så kan vi jo se år efter år, at det er nogenlunde de samme 10 retter, der er populære og har den nemmeste adgang til de danske aftensborger. Vi rejser meget, og vi rejser meget gerne. Vi spiser, vi tager tingene med hjem. Men alligevel så svarer 85% af alle, der bliver spurgt, at de foretrækker god traditionel dansk mad, når de skal give opskriften på, hvad de helst skal servere for deres gæster. Og så køber vi ca. 300-400.000 kogebøger om året. Vi downloader over 500.000 opskrifter fra for eksempel Karolines Køkken. Og der er vel i runde tal sådan 15-16 millioner ugeblade og magasiner, der har masser af opskrifter fra uge til uge, fra måned til måned. Vi ser utrolig mange madprogrammer på tv. Vi ser andemad, vi ser spise med grise, med rigelig smør og masser af fløde. Hvis vi er ude og se nogen konkurrere om at blive de bedste, så ser vi også Helvedes Køkken. Men alligevel, som et paradoks, så bruger vi ca. 30 minutter på at lave et aftensmåltid mandag til torsdag eller fredag. Og det er et andet paradoks. I år er det jo sådan, at det er Varbelev, som får den her pris. Varbelev Smag, som siden 1967 har været innovativ og gjort, hvad de kan for at bringe de bedste tomater til de danske borgere. Og som også har sikret tilgængeligheden, så en helt almindelig gennemsnitlig familie kan nyde frugterne af de udviklingsarbejde, som de har. Og Varbelev er i min verden sådan et godt eksempel på noget, som har kilden til succes ud over det innovative. Det lyder næsten som et Lise Nørgaard-begreb fra Matador. Jeg tror godt nok, det hedder Varbe Marcuse, der hun brugte. Men Varbelev har den her klang af, at det har noget lokalt, og det har noget historisk over sig, og det har noget, som man kan gå videre fra. Og som først og fremmest lægger op til det, som er så utrolig vigtigt, når vi skal sælge og markedsføre produkterne. Nemlig, at man er i stand til at fortælle historien bag fødevarene med 100% ærlighed, med en meget, meget stærk personlighed, og lægge op til at få noget inspiration på de danske borgere, som man normalt ikke ville have. Så tillykke med Fødevareprisen 2010. Værsgo. Som tak for Fødevareprisen sagde Mogens Bjerre fra Varbelev Tomater. Jeg havde egentlig fået besked på, at jeg ikke skulle sige noget, men jeg vil egentlig sige et par små ting. Det er sådan et par fede sprog. Nummer et har jeg henne i mappen derhenne. Det der med pesticider i frugt og det er jo ikke så rart at snakke om. Men Adam og Eva, hvad tror I Adam spurgte om, da han fik æblet? Er det sprøjte? Så det er jo ikke noget nyt. Og en anden ting, det er, når jeg kommer ind på en benzintank, så ser jeg alle mennesker gå hen og komme det korrekte benzin på. De tør ikke andet, deres bil skal køre. Men han bliver den 10 eller 11-årige knægt, han kommer jo ind i butikken, og så danser han, kalder jeg det, videofilm, cola, chips, chokolade. Næste dag siger han til sin mor, jeg kan ikke komme i skole, for jeg er træt. Der var aldrig nogen
mand, der tog og kom det i sin bil, som de kommer i deres børn. Så I kan godt høre, at det er sådan set tomater, I skal tage. Tak for det her. Landbrugsminister Henrik Høgh var også gæst på Dyrskuet. Jeg spurgte ham, hvordan han ville arbejde for, at forbrugerne får de bedste fødevarer. Jeg vil arbejde intenst på, at de rigtig flotte gastronomiske resultater, vi har herhjemme i øjeblikket, både på internationale kokkekonkurrencer og med verdens bedste restaurant, at vi får mere af den ekspertise ned på landevejen, altså mere ned i vores dagligdags måltider. Og det vil jeg gøre blandt andet igennem madeksperimentariet for, at vores dygtige kokke kommer til at arbejde sammen med folk fra vores fastfood-industri, fra Dennis Kravn osv. Så vi kan få nogle sundere og mere næringsrigtige måltider, også når vi i løbet af ugen har travlt, for det tror jeg er nødvendigt. Hvordan vil du være med til at fremme mærkning, således at folk kan vælge de rigtige og de gode fødevarer? Jeg glæder mig over, at der er en positiv udvikling omkring nøglehulsmærket nu. Nøglehullet er jo mindre salt, mindre fedt og, og flere fibre. Og det udvikler sig rigtig positivt nu. Det vil vi gerne gøre mere ved. Og så vil vi præge meget debatten omkring GDA i Europa. Således at GDA for det første ikke bliver tvunget. Det skal være frivilligt. Men vi har det ind under EU-regler, så vi er med til at bestemme portionsstørrelse, så det ikke bliver industrien alene, der sætter vilkårene. For vi kommer ikke udenom, at der er kommet et DGA-mærke, og det er kommet for at blive, tror jeg. Så derfor vil jeg være med til at påvirke det, så vi har nogle reelle størrelser i de portioner. Har du til hensigt at prøve at øge kampagnen for bedre mærkning, sådan at folk kan blive bevidste om det rigtige valg? Ja, vi har heldigvis resultater, der viser, at kampagner hjælper. Når vi sætter en kampagne i gang, så flytter det også holdninger. Og vi vil gerne gøre meget ud af at instruere omkring for eksempel hele sporten, omkring alle vores sportshaller og kantinerne der. Vi har et rejsehold, der hedder Alt om Kost, som gør meget ud af, at vi får nogle sunde og nogle gode tilbud derude. Det er jo også sådan i dag, at halvdelen af vores virksomheder, de har egen kantine til deres medarbejdere. Og der bliver gjort rigtig meget, dem understøtter vi meget på, hvordan kan man lave det sunde måltid i de her virksomheder. Hvordan har de danske fødevareproducenter det på lang sigt? Hvad med noget mere reklame for danske varer? Hvis de forstår at være gode til at fortælle historien om danske produkter, fortælle om de gode, sunde råvarer herhjemme, så har det jo vist sig blandt andet på økologi, at når man er tryg ved et mærke, så er man også parat til at give lidt ekstra for det. Og det skulle vi gerne have til at brede sig på andre danske produkter, og det vil jeg meget gerne være med til at understøtte. For det er vel ingen hemmelighed, at der er meget stort behov for, at vi får noget mere ernæringsoplysning, så vi kan få nogle slankere danskere. Vi har behov for, at vi taber os alle sammen herhjemme, og vi skal være mere bevidste om det mad, vi spiser. Vi skal i øvrigt også være meget bevidste om, at vi får den motion, som vi har behov for. De to ting hænger nøje sammen, det vil jeg gerne være med til at understøtte. Det blev Varbelev Tomater, der modtog årets fødevarepris. Vi spurgte Mogens Bjerre, hvordan firmaet havde udviklet sig. Jamen, den er startet helt ned på jorden, uden at være banal. At jeg købte i 67 en ejendom på 18 tønder land i Varbelev, som navnet siger. Og så byggede vi det første drivhus. Og så havde det egentlig gået ok indtil for en 5-6 år siden. Vi har brugt meget lokal arbejdskraft, og det er egentlig gået ok. Når jeg siger de sidste 5-6 år, der vil jeg sige, der har det været meget svært med meget høje energipriser, med meget voldsom priskonkurrence sydfra. Men når det er sagt, så er vi selvfølgelig meget glade for fødevareprisen. Den er også udtryk for, at medarbejderne jo ikke anvender pesticider, men bruger biologisk bekæmpelse. Og det vil sige, så er tomaterne helt pesticidfri. Men det er altid sige om dem sydfra, sådan vil jeg formulere det. I har jo haft en udvikling, det er jo ikke den almindelige tomat. Kan du ikke lige fortælle mig lidt om den udvikling? Men det er en udvikling, som er særlig begyndte for, jeg kan jo ikke huske det nøjagtigt, men 20-25 år siden, der begyndte vi med ganske få cherrytomater. Dengang begyndte vi så at levere til Irma, dengang var de dobbelt så store og faktisk med på nye ting. Så det var vores start på cherrytomaterne. Og så senere er der jo kommet blommetomater på stilk, cherrytomater på stilk, og nu er det snacktomater også. Så på den måde er der en udvikling, og det tror jeg er meget nødvendigt. Den husmor, der skal have børnefødselsdag om mandagen, hun skal have nogle store tomater til burger. Men undskyld mig udtrykke, hvis svigermor kommer fredag eller lørdag aften, så kan hun jo få nogle tomater, der smager rigtig godt. Så der er nuancer i det. Jamen så har I jo de gule. Hvad er det for nogen? Ja, jeg vil være ærlig at sige, jeg er som ikke så vild med dem. Men igen er det noget nyt.
Og jo mere du får folk til at snakke om tomater, og nu er det en meget flot tomat, vil jeg så sige, jo bedre er det. Jo bedre undgår vi også, at vi kommer ind i den cyklus, som siger pris, pris, pris. Jo mere folk ved om en tomat, jo mindre prisfikseret er det. Det samme gælder tøj, det samme gælder alting, i stedet for kun pris. For det er jo sådan, i dag er det jo ikke bare en tomat, fordi som du siger, der er et bredt sortiment. Hvad med blommetomaten? Jamen den betragter jeg sammen med snacktomaten, der betragter jeg blommetomaten som den bedste for det. Den har en lidt anden form, den er flot, den holder sig rimelig godt, og den smager godt. Og så passer den til mange situationer. Så det er absolut en, men til børn og så videre, der vil jeg sige en snacktomat. Hvor er fremtiden? Ja, det vil jeg også godt vide. Jamen, jeg vil nok tage den positive vinkel i dag og sige, tomater bliver der også spist om 10 og 20 år i Danmark. Pointen er jo, er det fra Spanien, eller er det fra Holland, eller er det fra Danmark, eller fra Danmark er det så nogen nede fra Vareblev. Men produktet holder. Det kan jeg sige, men du kan godt høre lidt på mig, konkurrencevilkårene er ikke altid lige rimelige for danskerne. Og det er jo også noget med, at den danske forbruger skal huske at spørge, er de danske. Danske Slagtermesters Brancheforening havde en stand, og her var det muligt at følge fremstillingen af pølser. Rigtige pølser. Kødet blev hakket, svinekød. Derefter fik eleverne lov til at ælte farsen efter instruktion fra slagteren. Men inden de fik lov at tage fingrene i farsen, blev de grundigt instrueret i hygiejne omkring det at arbejde med fødevarer. Der blev vasket hænder og brugt handsker. Så gik de i gang med at ælte farsen med krydderierne, og den blev æltet grundigt. Tarmene blev gjort klar, skyllet grundigt i vand, og derpå blev tarmene sat på pølsehorn på maskinen, farsen fyldt i, og så kunne stopningen begynde og pølserne formes. Derefter blev de kogt til 75 grader, og inden serveringen fik de en tur på grillen. Jo, det var rigtige pølser, og det var faktisk ikke svært at lave. Som særudstilling havde Dyrskuet i år valgt temaet energi. En stor udstilling, hvor forbrugerne kunne få information om alt inden for området. Vi talte med Christian Oxenvad fra Energitjenesten. Præsenterer en masse dagligdags elementer, som man finder hjemme i sin husholdning. Lyskilder, vinduer, varmesparting og vandsparting osv. Så forbrugeren kan blive klædt bedre på til at begå sig ud på markedet og dermed spare energi og el og vand. Fordi det er jo klart, at vi skal spare, og der bliver lagt meget op til det. Men jeg synes, forbrugerne er forvirret. Hvad skal man vælge? Hvordan finder man ud af det? Man skal bruge alle de certificerings- og mærkningsordninger, der er. Der er jo økomærke, der er svanemærke på mange produkter. Der er masser af gode blomsten fra EU, er også et sted, man kan gå ind. Så det er faktisk nemt at være forbruger i supermarkedet, også nogle gange i byggemarkedet. Men derfor er det stadig svært, når man skal ud og foretage valg af ny varmekilde efter oliefyret, så har man brug for energitjenesten. Så kan man ringe til os, man kan komme ind til vores udstilling og spørge, hvad skal vi så gøre i stedet for? Jeg er selvfølgelig meget interesseret i besparelser på husholdningsområdet. Hvordan kan man gribe det an, så man kan prøve at lære forbrugerne, at man skal være energibevidst? Jamen, man kan jo starte tidligere om morgenen, når man skal lave te eller kaffe derhjemme. Så kan man lade være med at fylde sin vandkedel helt op med vand. Man kan nøjes med lige præcis den mængde vand, der skal til for at lave på te. Så har man faktisk bare spurgt vand og el. Og så kan man, når man så skal ud og vaske tøjet lidt senere, så kan man skal fylde vaskemaskinen helt op, og man kan tænke på, var det nu nødvendigt at vaske de her kopperbukser, der kun har været brugt en dag. Og når man skal ud og tørre tøjet, kan man hænge det ud i solen. Vi har en fin forårsdag i dag, en sommerdag. Man kan hænge det ud og lade det tørre udenfor og spare på tørretumbleren. Hvad med at lade vandhanen løbe? Jamen det går jo ikke, når man skal lære de småbørn, og det er jo det, dem, der har småbørn hjemme, der skal man jo lære dem ikke at lade vandhanen løbe, når man børster tænder. Og så skal man jo tage den lille palator, det er den, der sidder, hvor vandet kommer ud. Den skal man skifte ud til en, der kun kører med 2 liter. Mange almindelige vandhaner ude i badeværelset kører med til 12 liter. Der er ikke grund til at køre mere 2 liter ud ad gangen. Så er der jo en anden ting, det er jo alle de her elektriske apparater, computer osv. Hvad kan man gøre der? Der kan man jo lade være med at bruge dem ud over det, når man lige skal kigge på skærmen. Man kan slukke for den, man kan bruge de her mange indstillinger, der er i Windows med slumre og dvale. Der findes faktisk nogle fine måder, hvor med den selv slukker. Hvis man går væk fra computeren i 3 minutter, så kører den måske ned på dvale. Og så skal man trykke på tastaturet, så kommer den op igen. Hvordan får man overbevist folk om det? Jamen det gør man jo fortælle det igen og igen og igen. For eksempel i medierne, som her siger, gør det nu, husk det nu. Altså jeg sammenligner tit med rygekampagnerne, som startede for 40 år siden, så vidt jeg kan huske. Det har taget 40 år for folk til at holde op med at ryge, men nu virker det. Kun hver 4 voksne danske ryger. Så det handler meget om at blive ved og blive ved og blive ved. Og så lige en ting til sidst, det er jo nu er de almindelige glødepærer ude af markedet.
Hvordan skal forbrugerne forholde sig med alt det nye? Jamen, altså, de skal jo bruge sparepærer, så længe de er på markedet. Dem her med det lille lysstofrør. Og så skal de glædes over, at der kommer nye lyskilder ind. Lige nu, præcis i de her år, kommer der LED diodepærer, som er det, der svarer til en lille chip, der sidder dernede og laver strømmen om til lys. Har en rigtig god effektivitet, og den gode nyhed er, de har et rigtig godt lys. De har overhalet sparepærerne rigtig mange gange, og de bruger endnu mindre strøm. Det, som jeg tror, forbrugerne har svært ved, det er at sige, hvis jeg nu er vant til at bruge en 60 watt, hvad så? Ja, så skal man gå ind, inden man ringer til energitjenesten, og også gå ind på mange hjemmesiderne. Mange af de her hjemmesider, der forhandler de her pærer, for de findes ikke i alle forretninger, men de har faktisk fine anvisninger på, hvordan soklen skal se ud på den ene og den anden, og hvor mange watt den skal være på for at svare til det, du havde før. Hvis du nu her til sidst skal give forbrugerne et godt råd, hvad skal det så være? Spørg dig for, inden du går ud og køber, eller lad være med bare at købe og putte ned indkøbskurven. Ring til nogen, for eksempel din kommune, eller energitjeneste eller mange andre. Få nogle gode råd, inden du går i gang. Så sparer du mange penge og meget energi på sigt. Roskilde Kommune har iværksat et servicetilbud vedrørende fjernvarme for at hjælpe forbrugerne til en bedre udnyttelse af varmen, og om det sagde Robert Jensen. Vi har introduceret vores nye serviceordning, og det vil sige, at man kunderne de kan melde sig til og få et besøg for 35 kroner om måneden i 6 år. Og så kommer der en montør ud 3 gange og indstiller kundernes anlæg for at få en bedre afkøling. Det skulle være en god idé. Det er en rigtig god idé. Hvis vi kan sænke temperaturen til kraftværkerne, så sparer vi 1 million kroner. Hvad andre tilbud har I til borgerne? Hvad med vand? Ja, på vandinstallationerne der har vi sådan en lille brochure, hvor man kan se, hvordan man sparer på vandet, så man reducerer det vand, vi pumper ud til, og man sparer på grundvandet. Hvad med det, man forbruger? Hvordan kan man lære forbrugerne at spare på vandet? Der kan man kigge efter sine toiletter og sine filtre på vandhanerne, og sørge for, at de er vandbesparende. Og det er på den måde, man sparer på vandet, i hvert fald mest. Hvis nu der er nogle forbrugere, der sidder og tænker, at vi skal måske også gøre et eller andet, hvad er så dit råd til dem? Jamen, det er selvfølgelig at melde sig til den der serviceordning, vi har på fjernvarmen. Det er mest det i hvert fald, vil jeg sige. Og det er en rigtig god serviceordning, vi har lavet. I ringen var der flere underholdende indslag, blandt andet falkejagt. Det er en ældgammel sport, der nu kun må dyrkes i udlandet, men på dyrskuet var der dog et show. Falken blev sluppet løs, og ejeren svingede derefter en lækker bid i luften. Det var så meningen, at falken skulle dyrke ned og gribe den. Det gjorde falken dog ikke. Den tog sig en tur ud i friheden, så ejeren måtte selv på falkejagt. Falken er dog udstyret med en radiosender, så han finder den forhåbentlig igen. Det var første del af vores dyrskueoplevelse 2010. Vi vender tilbage med anden del, hvor vi ser nærmere på fødevareudstillingen og mange andre oplevelser, så vi siger tak for nu og på gensyn.